I den her video i minutfysik skal vi se på, hvad er elektrisk strøm. Har du nogensinde tænkt over din stikkontakt, hvor strømmen kommer, og hvad strøm egentlig er? Du har måske en ledning i huset, hvor du har lagt mærke til, at der er metal i begge ender, og det er dækket til med noget plastik henover. Hvis man skræller det plastikken af, så vil du faktisk også opdage, at der er metal inde i ledningen. Og for at forstå, hvad strøm er, så skal vi prøve at se på, hvad det her jern er opbygget af. For inde i en ledning, der er der altså nogle grundstoffer. Her er der et grundstof, og som du nok kan huske, så er der en protoner og neutroner inde i midten, men der er elektroner udenom. Og det er dem, der er de vigtige her. De er negative, og de elektroner, de kan bevæge sig. Her har vi en ledning, og der er en masse af de her atomer. Og det er altså elektronerne, der bevæger sig igennem, der giver strømmen. Så det er faktisk det, der er strøm. Det er altså en bevægelse af elektroner. Og hvis man så trykker med nogle elektroner på den ene side, jamen så kommer elektronerne også ud på den anden side. Det fænomen, det kender du sikkert fra, hvis du har en vandslange, og du slutter den til og putter vand ind i den ene ende, så kommer vandet også ud i den anden ende. Og her har vi eksempelvis på et kredsløb, der er sat op, hvor vi har et batteri, der driver en pære, der er sluttet til med to ledninger. Og vi har altså en minus og plus. Sætter man elektronerne på, så vi kan se dem, så kan vi se, at de bevæger sig hen over pæren og ned tilbage i batteriet. Og det er altså det, hvad strøm er. Så hvad er strøm? Strøm, det er en bevægelse af elektroner. Du kender det sikkert fra en pære, der lyser. Den lyser på grund af, at elektronerne de bevæger sig hen over en tråd. Og det er faktisk det, der får den til at lyse og give varme. Eller har du prøvet at få strøm? Jamen der får du faktisk nogle elektroner igennem det. Det var lidt omkring strøm.